Health Day in Science, det er et nationalt koncept, hvor der en gang om året er både virksomheder og uddannelsesinstitutioner, der inviterer piger til at komme og få en smag for, hvad naturvidenskab vil sige, både sådan på uddannelsesniveau og på erhvervsniveau, simpelthen for at få flere piger og kvinder til at vælge den her vej, vælge en naturvidenskabelig uddannelse, en teknisk uddannelse og i sidste ende også et job inden for de her brancher. Så er det godt for piger, der kommer ud og se, hvad ingeniørvidenskab egentlig går ud på. Jeg har i dag skrevet som programmerende hos DVRs, og det har faktisk været ret spændende. Det har været et helt andet sådan, perspektiv i forhold til min egen hverdag, den viser. Jeg har aldrig sådan troet, at jeg kunne finde ud af det her, så det er faktisk ret fedt at kunne prøve. Det virker ret svært, men alligevel er det sådan, kan man sige, at man har fået et andet indtryk, og det kunne faktisk godt være noget, man selv kunne prøve at lave måske i fremtiden. Jeg synes, jeg har lært virkelig meget i dag om, hvordan at vi kan bruge de programmer, vi kan lægge ind på vores computer til at skabe noget helt nyt og til at være med til at præge verden i senere hen i vores uddannelsesforløb. Og lige nu kan vi jo egentlig bare bruge det til at blive klogere på, hvordan man kan bruge teknikken på en helt ny måde. Jeg har også i dag skulle programmere den her app, hvilket jeg egentlig synes har givet en del udfordringer, men det var meget spændende, fordi det er lige noget af ting, der kunne interessere mig. Jamen, jeg synes, det er spændende, alle de muligheder, det giver. Altså, der er en masse frihed ind over det, fordi at, du kan ikke programmere det samme program sådan, kun på én måde. Altså, der er mange forskellige måder at programmere på, alt efter din programmeringsstil, kan man sige. Jeg synes helt bestemt, at sådan et tiltag som det her Girls Day in Science er en virkelig god måde at få flere kvinder ind i de her fag, fordi at vi får ligesom et indblik i, at selvom at det er mandepræget lige nu, så kan vi sagtens komme ind og være med til at gøre en forskel og være med til også at sætte vores præg på, hvordan vi godt kunne tænke os, at teknologien skulle være i fremtiden.